Gruppe B begynder med en minus 84 og skal gøre sig klar til at starte på mod 2. Skal vide, hvordan det er, når man lige klipper? Hvad er det for en, det der? Nej, jeg synes ikke, der er ikke kæreste røre ved den. Nej, jeg gider ikke have, der er flere, der rører ved den. Lad nu være. Jeg gider ikke have det. Ja, så det er så klamme. Læg. Håkon.